I dag er der fernisering i Koldings store legepark, hvor Koldinghus Margarinefabrik hyldes gennem kunstværket Margarinedåsen, der har fået en god placering her på stedet. Det er kunstner Henrik Fischer, der i samarbejde med beboerforeningen 3i1 har fået skabt endnu et værk. Samtidig hyldes Elmuseet på H.C. Petersens vej 4, hvor Kolding Landsovns elektricitetsværk lå. Mit navn er Dorte Iversen, og jeg er formand for beboerforeningen 3i1. Og jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig, rigtig hjertelig velkommen til den her fernisering her. Nu er det sådan, at forskningen konkluderer, at kunst det er rigtig godt for ens sundhed. Og set i det perspektiv, så kan det jo ikke være bedre, at vi har fået solskin nu, og vi har fået mulighed for at have den her fernisering her. En fernisering, som skulle have været i februar måned, men som selvfølgelig på grund af covid-19-situationen ikke var mulig. Vi bor for en 3-1. Hernede i Kolding Midtby, vi dækker altså en vej, der hedder Groksvej, H.C. Petersens vej og Grønning. Vi har igennem 5 år prøvet at lave et design- og erindringskvarter, hvor vi hylder enkeltpersoner, virksomheder og også en vej, der hedder Groksvej, som er Kolding Kommunes første arbejderkvarter her. Og der har vi simpelthen lavet, igennem 5 år har vi hyldet alle dem her gennem 6 forskellige kunstværker, og i dag, det var det sidste kunstværk her. Og der hylder vi Koldinghus Margarinefabrik med et kunstværk, vi kalder Margarinedåsen. Og det kan kunstneren jo meget passende selv fortælle lidt mere om. Margarinedåsen, det var, jeg må sige, det var meget bøvl, fordi det var ikke nok med, at jeg skulle arbejde på den udvendige. Jeg var også nødt til at arbejde på den indvendige. Og da den er temmelig tung, og jeg overhovedet ikke kan løfte det ene hjørne af den der dås der, så var jeg så heldig, jeg har en smørgrav. Så der måtte jeg op og ned af stigen adskillige gange, og når der var noget, der skulle holde, så måtte min kone med ind i margarindåsen. Men vi er der begge to sluppet heldigt fra det og kommet ud af dåsen igen. Vi er sprunget ud af dåsen. Det her, jeg vil jo ikke kalde det et kunstværk. Fordi den er jo bare lavet ligesom, lidt ligesom den gamle dåse, den så ud. Jeg ved godt, det er jo ikke to kopi, men det er lidt i den retning. Sådan var ordene fra Henrik Fischer, den lokale kunstner, om det her flotte og fine kunstværk. På den lille scene var der også andre talere i løbet af eftermiddagen. Vi er simpelthen så glade for, at vi gennem de her 5 år, der har vi fået midler fra Kolding Kommunes bydelspulje, og de har selvfølgelig også holdt tale her. Så har vi ved flere af de øvrige skulpturer, der har vi fået midler fra kulturpuljen, og der har Jesper Elkær holdt tale, og under lokaldemokratiudvalget har det været Ole Alsted. Og så har vi så haft skulptøren, der har lavet alle de her skulpturer sammen med os. Der er det Henrik Fischer, og så har vi så været undertegnet, der også holdt tale, og så har det været Arne Mortensen, som sidder i bestyrelsen i beboerforeningen 3i1, som har lavet et udendørs elmuseum. Og selve det kunstværk, som jo er blevet kigget meget på i dag, kan du jo fortælle lidt om det? Ja, det der er interessant, det er, at vi har fået lov til at have det her kunstværk i legeparken. Og de øvrige kunstværker, de ligger ellers der, hvor de forskellige virksomheder tidligere de lå. Men her var det ikke muligt at få kunstværket over på Grønningen, som Koldinghus Margarinefabrik de lå. Men man kan simpelthen, det er et spytklat derover, hvor det lå. Og det der er unikt ved Koldinghus Margarinefabrik, blandt andet, det var, at de kom simpelthen fra hele verden for at finde ud af, hvorfor de lavede så godt margarine. Og deres trick, det var, at de lavede det af kernemælk, og det gjorde, at når man lavede det af kernemælk, så smagte det mere af smør. Så det er en rigtig god historie, der ligger bag. Ja, det er så. Udover det flotte kunstværk, margarinedåsen, så var der også lidt andre ting at kigge på i dag. Blandt andet var det Elmuseet på H.C. Petersens vej 4. Det, der er interessant derovre, det er, at der ligger et rigtig smukt ældre elektricitetsværk, som så er lavet til boliger i dag. Og der er det så Arne, han er en ældre mand, der gennem tiden har samlet mange artefakter, og som ved noget om det her område. Og han er så formand for beboerforeningen derovre i den beboerforening. Og der er det så, at han har taget initiativ til at lave en kunstinstallation. Og det passer jo rigtig fint ind til vores kunstrute her. Så vi hylder ikke nogen af dem, men vi kan sige, at vi laver et historisk greb på elektricitetsværket, der senere blev et vandværk. På H.C. Petersens vej traf vi Arne Dam Mortensen, der er beboer i foreningen og har boet i kunstkvarteret i 10 år.
Her fortæller han om elmuseet. Vi har samlet de her stumper i et par år. Vi har haft nogle gode sponsorer med på billedet her, som var villige til at forære os noget. Blandt andet har vi en marmorplade til højre udvendig, som er udstyret med, med forskellige gamle effekter. Og den marmortavle, den har fået en ældre installatør til at opbygge. Han har været underviser på Odense Teknisk Skole i 30 år. Og alle hans elever, de skulle slutte med et svendestykke. Og så blev vi andre enige om, at det her, det måtte være installatørens svendestykke. Så vi kalder det et senior svendestykke. Det er ganske flot lavet. Og det er udvendigt, det vil sige, det står synligt altid. Og det skal være vores blikfang. Når folk går forbi hernede, så skal man sige, hovsa, hvad må det være? Og så går op og kigge. Og de to andre ting, der er i det her, det er, at vi har en informationstavle, det hænger bag på lågen. Og informationen, det er alt, hvad vi har kunne finde. Det var ret begrænset, hvad der findes af information om det her. Men vi har da arbejdet ned på Statsarkivet. Og så har vi alle de stumper her, det er doneret fra nogle ting fra museer og fra Tangeværket, eller Elmuseet deroppe. Og noget om fra Harteværket her i Kolding. Og ellers stumper vi selv har skaffet på forskellige vis. Så det er rart at kunne fremvise, hvad der er udviklingen af sådan noget her de næste, eller de her 120 år siden. Det blev elektriciteten slog igennem i Danmark. I strålende solskinsvejr var der altså i dag til fanningsserien i legeparken i Kolding. Det var Koldinghus Margarinefabrik, som Henrik Fischer altså havde skabt som et rigtig flot kunstværk. Og cirka 100 meter fra legeparken finder man vej til Elmuseet på H.C. Petersens vej nummer 4, og det var det, vi her til sidst hørte lidt om.